Sebastian Hass fra Holbergskolen. I vinder 12-1 ja. Over Sten Lille Skole. Ja. Og du scorer selv et par mål. Ja. Den anden mål er til 9-0, mm. hvor du sparker den ind langt ud fra. Kan mm. du fortælle lidt om det? Ja, altså jeg så bare målmanden, han sparkede lige ud i ja, indersiden, og så, ja, så jeg han ud, og så sparkede jeg bare, så prøvede han bare. Den sidder helt oppe i krydset. Ja. Det er et flot mål. Tak. Nu skal I videre herfra 12-1. I skal lige hvile lidt på lavbærene, og så er det næste modstander, kender jeg ikke endnu. Men hvad forventer du videre frem i turneringen? Jeg forventer en masse gode oplevelser, en masse gode kampe, og ja, selvfølgelig vinder noget langt, ligesom sidste år. Der nåede I til 7. runde, så vidt jeg husker. Ja. Og det er noget, I satser på igen, eller skal I endnu længere i år? Arh, vi håber på endnu længere. I har et rigtig godt hold med nogle spillere, som spiller blandt andet i Slagelse. Ja. Er det division, de spiller i Slagelse, mener jeg? Ja. Er det nogen, der kan motivere sig selv til at spille noget fodbold? Ja. Helt klart. I anden halvleg i dag, der synes jeg ikke rigtig koncentreret. I scorer 7 mål de første 24 minutter. Ja. Men så sker der faktisk ikke mere. Nej. Gassen går fuldt den der ballon. Kan du fortælle lidt, hvorfor? Det er fordi, så tænker vi alle sammen bare, at vi skal fremad og score masser af mål. Og den her kamp skal bare ind meget. Og tænker ikke så meget over det fine spil. Det er jo ikke fordi, I ikke skaber chancer. Det kniber bare lidt med at sparke det sidste stykke ind over stregen. Ja. Var det fordi, I alle sammen gerne ville sparke den ind over? I stod 4-5 stykker derinde. Ja, vi ville alle sammen godt score. Det er fint. Tillykke med sejren. Tak.